Der er flyttet en heks ind i Stenerup. Hendes nabo, Sten Snæsen, er rasende over, at hun har malet sit hus lilla, og oven i købet lader hun græsset gro højt. Han har prøvet at få den lokale avis til at gå ind i sagen, men da det jo hverken er ulovligt at male sit hus lilla eller lade græsset gro højt, har de afvist ham og gider ikke gå ind i sagen. Og sammen med den lokale bonde, som heller ikke bryder sig om lilla og vild natur, er de begyndt at udspionere hende. De sniger sig rundt i det høje græs på alle tider af døgnet for at finde ud af, om heksen foretager sig noget ulovligt. De er begge to meget oprørte over den abnorme livsstil, heksen fører. Hun taler højt med sig selv i haven. Hun plukker urter i fuldmåne, og så hænger hun lyserøde underbukser på en snor sammen med mærkelige urter. Og nogle gange så får hun besøg af andre kvinder, og så danser de vildt rundt om bålet, mens de synger højlydt. Men så en dag, efter længere tids lusken rundt, så opdager de noget. Hun dyrker euforiske svampe i vindueskarmen. Sten Snæsen ringer straks til politiet, som beder heksen om at flytte og giver hende en kæmpe bøde. Hun må selvfølgelig gerne tage sit hus med. Så nu står heksen altså og mangler et sted at bo. Helst et sted uden for mange naboer, hvor hun kan være i fred, uden at få folk som Sten Snæsen og bonden på nakken. Har du en god idé til, hvor heksen kan flytte hen, så skriv det meget gerne i kommentaren. Tak for at se med.